Denne opvarmningsøvelse træner både kroppen og hjernen. Der er fokus på tennisrelevante bevægelser og reaktion. Der findes et hav af variationer, hvilket altid gør øvelsen sjov, samtidig med at alle er i gang, og der er plads til mange på banen. I denne video angiver træneren forskellige faktorer, for eksempel klapper, når der skal skiftes retning, og siger hep, når spillerne skal til siden. Hep. Fløjter, når spillerne skal hoppe. Og pifter ved spurt. Hvis du nu ikke kan fløjte eller pifte, kan du benytte tal. Så for eksempel 5 betyder spurt. Og du kan vælge at inddrage catcheren mere ved for eksempel at lave skyggeslag. Her er det dog vigtigt, at der er god afstand mellem spillerne.